Kom nu, 1000x. Hit. Bop. Ja. 1000 bop. 1000. Lidt ud. Det er 20. Kan vi lige få Bobby Chan? Kan vi lige få Bobby Chan? Kom nu, mand! Oh my god, oh my god! Bro, Oh my god. Ja, det kan være max, det kan være max, det kan være max. Nej! Oh my god, bro, det er fucking meget, det er fucking meget. Det der. Det er fucking Oh meget. my god. Oh my god, så det, bro. Det er chill up. Bro. Det er chill up. Hvad sagde jeg Det er så med meget, baby? det er så meget, det er så meget. Hvad så? Kom nu! Så kom nu! Varmt. Kom nu! Hvor er det crazy, Beam Boys. Nu skal den også bare blæse, så det er sådan. i hvert fald. Beam Boys. Vi har den. Hvor er det galt, vi får den faktisk op på 15. Med det her Beam Boys Max One. Oh my god. Det er decent, det er decent. Ja. Ja, tak. Hold da op. Hvor er det varmt, mand. Hvor er det varmt. Sådan der. Xmas drops lillebror. Ja, klip det lige. Chat, klip det, chat. Chat, klip det. Ja? Nej, det her script er sådan lidt, hvor den bliver med at ramme lidt. Jeg sagde det, det skylder. Ja, det er. Ja, du ved. Det er fucking meget, den der vold. Det var 7. Ja, den er vigtig. 100. Og det er decent. 4. Hvor meget er det? No, man. Wildline. Come on now. 100x. Lukas, rejs dig op. Er du helt væk lige i hovedet, eller hvad? Ja, det er rigtig rejst, eller Jeg synes, det 7. Ja, tak. Ja. Og nu står jeg ikke. Ah. Wildline, den kommer til at være vild. Ja, den kommer til at pække godt, gør den ikke? Jo. Ja. Ja, tak. Jeg er da sindssyg, mand. Kollektor nu, jeg svang kollektor nu, Ja. Godt. Multi på dem der. Det der 10x den er heller ikke sjovt, 10x er noget. Lort. Bare multi rundt. 4 multis, heller ikke sjovt, 4 multis. Kom nu. Ikke to. Høj på guldmønten hernede. Nej. Men vi fik over X'en, vi skulle have. Nice. 3 på 3. En hånd mere. Så kender vi den igen. 3 lapper. Kom nu. Helt ned i bunden. Ja. 200x. Kom med den. 200x. Okay, det er okay. Nej, er det ikke decent? Jo. Ja. Var det FC, der går der, bro? FC, bro. Forestil dig, hvis det er premium til slutningen. Ja. Så havde det der været godt. Ja, det er stadigvæk okay. Ja, det Det er Det er på, det halvdelen af hånden, den bedre for, bro. på første spin der, det er helt let. Wild begge. Kom nu. Nej, er det ikke varmt det der? Kom, 3. Kom nu! Ja tak. Kom Ja tak. Øj, jo. Kom nu. Øj. Verdens bedste maskine, altså. Nok. Vi skal bare have 3 fugle. Flere. Bare 3 er okay. Ja. Høj X, 100. Nej, altså. Det er decent. Nice, mand. Oh my god. Godt, boys. På vej op igen. Kom nu. Ej, hvor er det sindssygt, de Mere. kommer på Ej, Hvad sker der, mand? Alt rundt der. 4 forskellige symboler i det hele, mand. Hvad foregår der, Du vil lave dansen, mand. Lav ja. Kom nu.
Kom nu. Nej, det er ikke godt. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Det er ikke Nej, men hvis det der, det var 100x, det skulle have været 100x, det der. Oh my god, bro. Jeg var lige ved. Jeg var ved at lade dansen der ligge ind i. Ja, Den er ikke done. Brad, den er ikke done. Nej, nej, den er ikke færdig her. Den er ikke færdig her. nu, mand. Nej! Så hætter bror. Det er 30 runder, det er decent. Okay, dem der er hele vejen. 100x. Oh my 100x. 100x. Der er 20, det er decent. Det er decent. Jo. Nej. Det var det, den havde. Oh my god. Høj x, 200. Okay, 5, det er fint. 5, det er godt. Det er fint. Det er fucking... Kom nu, baby. Drager. Oj. Kom nu. Jeg er tredje, den er der så meget mere end de andre. Christian, jeg håber du ved, at det her det kommer til at decide præcis, hvordan du har det næste gang. Lad os bare sige det sådan. Så er det Lukas' skyld, hvis den ikke hælder. Ja. Og din skyld, fordi du nogensinde blev født. Ellers har jeg aldrig været her. Nej, det er ikke. Kom nu. Ja, tak. Ja. Se, så har jeg det godt, Lukas. Kan man trække ud, eller hvad? Eller skal det dig med en... I er crazy. Men den lander jo selvfølgelig. Jeg giver dig et kys på munden næste gang jeg ser dig. Altså, det er no joke. Please. Ja, tak. Ja, Ej, hvor det så tager jeg det hele ud, bro. Men 500x, og så land. Hvorfor er det mere i de her situationer hele tiden? Det er så dumt. Land nu, sidste dusin. Smuld på den. Nej, 32. Det er jo. Land nu, sidste 32 er lige ved siden af 0. 33. Ja, tak. Ja. Yes, tak. Nej, det er bare så fucking er der det er sindssygt. Og så bare 9. Rundt bare fucking 500x, bro. 100x, ja. 100x på 9. Så fik Det lavet. er godt. Så er vi tilbage. Ja. Min fødselsdag. Så bare alle 20'erne. Første dusin. I det mindste, bro. Kom nu. Første dusin, kom nu. Ja. Ja, 9. Okay. 10 spins? What? Ja, 64x, kom nu. Gå nu amok. Crazy, kom nu. Gå amok. Jeg gik en fuck. Nej. King til 1'eren. Queen. Queen til Queen. 2'eren. Queen 2'eren, King 1'eren. Ja, Ja. Queen 2'eren. Jack 1'eren. Queen 2, fuck nok. Ja. Men det kom nu. Kom nu, Jack i 1'eren. Ja. Åh, yes. Giv det ham. Manden. Mand i toren. Mand i toren. Nej. Kom nu. Som en klubmand engang sagde. 1000 x. Jeg vil ikke have en drik her, skal du i hvert fald ikke sige det. Der er nu ja. 100x. Høj muld bare, høj muld her. Høj muld, kom nu. 100x. Høj muld, Hvad laver? Oh my god, Hvad Hvad er det, du Kom laver? 100x. Kom nu! Ja, kom nu! Nice, mere. Gå mok. Nice, er det okay, Jonas? Jeg tror, det var en 100x, man. Jeg så, der var